Så klokken 12. Jeg er stadig mega forkølet der. Og lige et par minutter i 12. Og snotten løber ud af næsen på mig. Jeg ser en ny sci-fi serie på Netflix. Men det er noget andet video, jeg optager her. Men jeg trænger lige til at lægge 5-10 minutter lige på siden og slappe af. Men jeg kan godt risikere, at jeg falder i søvn, og så det må jeg ikke gøre, mens den der varmluftblæser er åben, ja. Så jeg vil lige slukke. Ja, jeg beslutter for, at jeg vil lige lave den sidste video, når jeg slukker. Det gør jeg så nu. Den skal ud af stikkontakten også. Jeg skal ikke bare slukke, skal slukkes her. Og ud af stikkontakten. Så når den så har kørt, det ved jeg ikke, 8-9 timer. Så den måske kostede over 100 kroner, det er også lige meget. Fordi jeg trænger til noget varme. Nå, det var så nok lidt tidligt, men jeg vil altså gå i seng nu. Man kan nok ikke se mig her. Jeg vil se videre den her. Jeg vil lige lægge 10 minutter nu på siden, lige at slappe af. Så det kan godt være, at jeg falder i søvn.